Nu er du klar til at gå i gang med at montere dine nye Mugio-produkter. Inden du går i gang med monteringen, er det vigtigt at have en skruemaskine, målebånd og en kuglepen. Det første du gør for at montere dit gardin, er at opsætte de medfølgende beslag, der enten passer til væg- eller loftmontering. Det første du skal gøre er at måle op til beslagenes placering, ca. 10 cm fra enden af patienten. Du er nu klar til at montere de medfølgende beslag, henholdsvis til loft eller i væg, hvor her er valgt vægmontage.